Hej. Ja, som I kan se, så er der sket lidt i min intro. I tænker nok lige, hvad går det ud af? Men det går simpelthen ud på, at Yaktja, de har taget kontakt til mig, om jeg vil være del af deres pro-team. Og ja, jeg skulle da lige tænke lidt over lige, om det måske om det var noget for mig. Men jeg kom egentlig frem til, at det synes jeg, det kunne være super spændende at prøve. Jeg kender allerede en del til Yaktja og bruger mange af deres produkter og det, så det kunne jo bare være endnu federe at prøve at udforske deres sortiment og sådan. Så der bliver lidt testning og promovering en gang imellem og sådan, og så generelt skal jeg egentlig til at være lidt mere foran kameraet, komme med fif og inputs og erfaringer og fortællinger og sådan, hvor jeg lige er lidt mere på. Det ved jeg ikke helt, hvordan jeg har det med, men hvis I nu tager godt imod og giver godt feedback, så lærer jeg den jo nok over en gang. Så jeg var jo heldig i går aftes at skyde et vildsvin, som I kan se. Jeg er i Sverige med mine forældre, det er jeg sådan hver år en forlænget weekend. Og i går aftes, sad jeg i tårnet sammen med min mor, hvor vi så var heldige, at der kom en lille rotte vildsvin, hvor jeg kunne skyde en af. Og ja, der blev bare lige lidt eftersøgning bagefter. Vi skulle fulde og blodet 100 meter før vi fandt den. Så det var da også lidt spændende inde i det tætte. Så ja. Men ellers så er der vist ikke meget mere at sige til, at følge med på kanalen, og så håber jeg bare, at det er noget I kan lide, at jeg begynder at fortælle lidt mere, i stedet for at det bare er lige på og hårdt med jagtvideoer og ja. Så det er super, men I må have knæ, ikke? Ja, så er den flået. Ja, den med fin kød. Meget imponeret over, at den kan løbe 100 meter med det der, men de er bare sejlivet. Så det. Men ellers rigtig lækker kød, så det bliver godt at få i fryser.